Hej Snap, jeg filmer en ny video. Ja, jeg gør. Ja. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. Mit navn det er Rasmus, og i dag der skal vi sidde her og hyggesnakke lidt. Jeg skal snakke til jer derude, og jamen, så skal jeg fortælle en lille historie her fra mit liv. Og det er en historie, som er lidt lummer og lidt pervers. Kan man godt sige, det er den. Fordi at hovedrollen i historien var rimelig pervers. Eller sådan rimelig liderlig. Jeg skal nemlig fortælle om en taxachauffør, som Julia Sofia og jeg, vi oplevede tilbage i december måned sidste år i Stockholm. Og det var simpelthen fordi vi var i Sverige, fordi vi skulle lave noget halløj halløj med noget YouTube. Og da vi så skulle hjem og hen til lufthavnen, der skulle vi med en taxa, hvor vi skulle køre i 40 minutter. Og det er så lang tid at køre i taxa. Så det var lidt uheldigt, at vi fik sådan en taxachauffør her. Men på den anden side, så var det også ret sjovt. Det startede selvfølgelig med, at vi bestilte en taxa. Taxa ankom. Vi puttede vores bagage ind i taxaen. Det gik rigtig, rigtig fint. Han siger hej på svensk. Jeg tror, han sagde hej sådan, eller hoj sådan, eller hej sådan allihopan, eller et eller andet. Han sagde bare hej på svensk i hvert fald. Og Julia og jeg, vi svarer selvfølgelig høfligt hej, vi skal ind til lufthavnen. Og det siger vi så på engelsk, og så spørger han, hvor er I fra? Og så er vi fra Danmark, og så siger han, kan vi så ikke bare snakke svensk-dansk, fordi jeg er ikke så god til engelsk. Og så var vi sådan lidt, jo, altså det kan vi da godt, men vi er heller ikke særlig gode til svensk, men vi prøver. Vi kører så afsted, og samtalen begynder lige så stille og roligt at køre mellem os og taxachaufføren. Fordi hvis man kører i taxa i rigtig lang tid, og der ikke bliver sagt noget, så kan der godt blive sådan en lidt akavet stemning, og det vil vi helst ikke have. Så vi snakker dansk-svensk med ham, og han spørger, hvad har I lavet her i Stockholm, og hvor bor I Danmark, og bla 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 bla. Da han så havde spurgt ind til, hvad vi lavede, og så videre og så videre, jamen så tænkte jeg, nu må jeg hellere lige spørge ind til hans privatliv. Til jeg spørger så, jamen hvad så, har du så kone og børn og sådan noget her i Sverige? Og så siger han så, ja, jeg har 6 koner. Og så sidder mig og Julia lidt og kigger akavet på hinanden, og tænker, var det en joke? Så begynder vi sådan lidt på en høflig måde at spørge ind til, nå okay, jamen hvordan kan det lade sig gøre, og har du så børn med dem alle sammen, og ja, jamen jeg har 10 børn, og altså det blev mere og mere mærkeligt, og vi kunne virkelig godt mærke, at enten så var ham her lidt skør, eller også så var han bare god til at være ironisk. Og så lige pludselig, så bliver der sådan lidt akavet stillhed inde i bilen her, og så lige pludselig, så siger han bare Superman, og det var så mig, han snakkede til, fordi jeg havde åbenbart Superman. Jamen hvis jeg er Superman, hvem er du så? Og så svarer han så, jamen jeg er Gud, jeg kan trylle alt frem, hvad vil du have? Og så var jeg sådan lidt, ja okay, jamen jeg vil godt have en is så. Og det er så nu, at han begynder at blive virkelig lummer, fordi så siger han så lige pludselig, hvis du skal have en is, så skal jeg bruge 5 minutter på at hente din veninde ved siden af. Og det han så mente der, det var, at han så skulle have sex med Julia. Og den her taxachauffør, jeg vil altså skyde på, han har været tæt på 60 år, så det var virkelig upassende og virkelig ulækkert, det han sagde der. Og mig og Julia, vi sad bare deromme på bagsædet og var mega trætte og havde sindssygt meget nøje på. Og jeg er 100% sikker på, at Julia hun har haft meget mere nøje på, end hvad jeg egentlig havde. Da vi så endelig efter 40 minutter kommer frem til den her lufthavn, skal vi selvfølgelig til at betale for taxaen. Og jeg mener nok, at prisen blev omkring en 700-800 kroner. Og det er jo mega dyrt for en taxa, men det var så fordi, vi skulle køre så langt. Så siger taxachaufføren, nej, jeg skal nok betale turen. Og så var vi sådan lidt, like what? Og han var helt overbevist, altså han skulle nok betale, det skulle vi slet ikke tænke på. Vi sad sådan lidt og gav hinanden sådan lidt nøje blik i mig og Julia, fordi vi var sådan lidt, hvad hvis han bare kører med vores kufferter, med vores computer om bag i. Og så sådan helt automatisk kunne vi lige læse hinandens tanker. Så Julia hun gik ud, tog vores kufferter ud, og så blev jeg siddende i taxaen, indtil vi havde fået kufferten, og så kunne jeg så gå ud, og så var vi sikre på, at han ikke bare kørte med al vores bagage. Så det var simpelthen historien om Julia og jegs ret så mærkelige tur i en taxa i Stockholm. Bagefter snakkede vi lidt om han måtte var fuld eller hvad han var, men på den anden side, han kørte meget godt, så han har nok bare været rimelig skør, og hvis han havde 6 kroner, så har han godt nok været ude med riven. Så mine damer og herrer, det var simpelthen alt, hvad jeg havde til jer i dag. Hvis at I vil have, at jeg laver flere af de her storytime videoer, hvor jeg fortæller om sindssyge oplevelser i mit liv, så smid et kæmpe stort fedt like, og så kan I skrive et eller andet fancy ned i kommentarfeltet. I kan skrive, om I har haft nogle vilde oplevelser med et eller andet sjovt, I vil fortælle mig, så vil jeg rigtig gerne læse dem. Husk at downloade min app, følg mig på Facebook, Twitter og Instagram, og jamen, abonner på min kanal, hvis ikke allerede, at du gør det. Det var mange ting, du skulle gøre, men gør det, så kan det være, at jeg bliver glad. Det kan godt være, at du bliver glad. Det kan ikke være, at jeg bliver glad. Jeg bliver nemlig glad. Men ja, så må du også bare have det godt. Så længe du har det godt, så er jeg glad. Så tusind tak, for at I så med. Vi ses forhåbentlig i min næste video. Hej hej.